Hej alle sammen. I dag vil jeg lave en unboxing af nogle ting, jeg købte på eBay. Så I kan se, har jeg åbnet op. Men lad os gå ind i det. Ja, der ligger noget her. Masser af dejlige packing peanuts. Ja, men jeg kan ellers forvente en trædims. Ja. En fjernstyret båd, jeg bestilte. Super Mono X video. Dejlig ny båd. Meget hurtig. Og her er den drone, jeg bestilte. Og så min far, så vi skulle flyve lidt. Min far har også sådan en drone. Jeg glæder mig meget til at prøve den. Jeg kender ikke deres rækkevidde endnu, men det bliver sjovt at prøve. Ja. En fjernkontrol til båden. Det er her også. Eiffeltårn til min mor. Min lygte, jeg købte for et par dage siden. Lige kommer. Dejlig ny Asiafit lygte. Jo, der er stadig batteri i. Dejlig god. Meget kraftig. 500 lumens. Lys. Ja, 600 meter. Actionkamera. Også købte. eBay. Meget godt kamera. Har alle tingene her. Og selvfølgelig en startknap her. Endnu en træting. Ja. Cykellygten. Jeg har også købt det. Med laser. Se der her. Ja. Der er endnu en træting. Dejlige packing peanuts. Ja, indtil videre tror jeg faktisk, det var det. Jeg vil lige prøve at lede efter, så jeg slukker lige videoen og vender tilbage til lidt om lidt.